Kataraktkirurgi hos hund. Her ses et øje med grå stær. Hunden har sukkersyge, og linsen er pludselig blevet hvid. Hunden præsenteres med akut blindhed. Her ses et tværsnit af et frosset hundeøje. I midten ses linsen, der er opspændt i nogle små fibre udgående fra strålelemmet. Disse kaldes også ligamenter. Her ses et billede af en ung hund, der har haft grå stær. Meget sjældent opløses linsen, specielt nogle gange hos puddel og cocker spaniel under 1 år. Her ses en cocker spaniel med grå stær på grund af nethindegeneration. Her ses operation for grå stær med ultralydsbehandling, også kaldet fækomultiplikation. Håndtaget fungerer nogenlunde på samme måde som det håndtag, tandlægen bruger til at fjerne tandsten. Bortset fra, at her er det muligt at suge op igennem centrum af nålen, der vibrerer inden i øjet. Som I kan se, bliver linsen langsomt opløst, og linsematerialet suges op igennem nålen. Her er vi ved at nå mod slutningen af operationen, hvor et nyt håndtag indsættes i øjet, der har mulighed for at skylle og suge igennem et lille hul i enden af nålen. Vi renser det sidste af linsematerialet ud af øjet. Det materiale, som også er kendt som linsebarken, lige under linsekapslen. Nu er alt linsemateriale fjernet, og øjet fyldes med en gel. Så åbnes incisionen i kanten af øjet fra 3 mm til mellem 6 og 7 mm, så den nye plastiklinse kan implanteres i øjet. Her ses plastiklinsen, der implanteres i linsekapslen. Denne linse roteres på plads og er nu centreret i øjet. Hunden vil have et næsten normalt syn efter operationen. Her ses et øje på en ung hund. Øjet er lidt rødt, fordi katarakten eller grå stæren er sket rimelig hurtigt. Her ses øjet på hunden lige efter operationen med den nye linse centreret i øjet. Efter et par måneder er der sket en lettere arvævsdannelse på den nye linse, men det betyder ikke noget for synet.